Hvor skal han holde hovedet henne? Ej, den er fuldstændig blå. Man kan mærke musklerne. Jamen er det ikke rigtigt? Altså en slange, den er faktisk ikke ulækker at røre. Nej, det er de jo ikke. Men altså, lige frem og sidde med hovedet der, det... Det var ikke så stort. Ja, kom her der. Det er altså vildt, det her. Er han tung, Victor? Nej, Kan du mærke musklerne i den? helt vildt. Ja. Nej, hårdt på hovedet. Det er lidt tung. Ja. Berapa kilo? Itu ada sekitar 15 kilo. 15? Ja. Men, Så det bare over halen? Ya. Nej. Jeg troede, det var så farligt, den er kumulvarerne. faktisk svær at holde, altså den Gør det også. Ja. Ja, okay. Berdua together. Ini. No, I don't think so. Vil du? Nej. Nej. Yeah, no, it's okay now. Thank you.